Hey Leute, was steht am Eifer? Ja, steht einfach Hand her. Ja, da, gib mir mein Sofa, dann ist der Cesca da nicht an die Mauer. Nein, jetzt gehört es ja nicht die. Hallo, hallo, Animal Zirt. Hallo, hallo. Jeg kan ikke tage nu, mor. Hvorfor kaster du dine sko efter mig? For det første er det en telefon. Og for det andet, jeg kastede den kun efter dig, fordi min mor ringede.